Michael, hvordan vurderer du holdets præstation i dag? Jamen altså, vi gør jo, hvad vi kan. Vi taber jo fortjent til et hold, der var bedre end os. Så det er jo sådan en kamp, hvor vi virkelig er nede i få og ting, der skal gå vores vej. Der er få situationer, hvor det kunne have gået vores vej, og dermed gør vi os heller ikke fortjent til at være tæt på i dag. Der er noget omkring målet ved 1-0, hvor det kunne have gået den anden vej, hvor vi er oppe i deres felt, og de render ned og scorer, så det er jo selvfølgelig sådan en game changer, der er lige der. Hvis vi skulle have kommet tilbage lige i starten anden halvleg, har vi en stor dobbeltchance, men det er næsten også de muligheder, jeg sådan tæller, så i dag var OB bedre. Var der nogle positive momenter i kampen, som du tager med videre? Altså, lige nu er der, når har man tabt 3-0, så er det lidt svært at gøre, men jeg har allerede sagt til spillerne, at den skal vi jo lære at maxe af, den her kamp, og det gælder måske faktisk mest den enkelte spiller individuelt. Altså det her, de her små dueller, de her små puff, de her, den her berøring, den her kvalitet, der lige er i både samarbejde 1-2, men selvfølgelig også den her timing i tingene. Og der er vi er både et nyt hold, og i dag møder vi en stor klub, så vi er jo lidt efter det individuelle plan. Så det håber jeg, tror jeg på, at vi kan lære meget af, men jeg tror mere, det er den enkelte spiller faktisk, end det måske er sådan noget holdtaktisk. Hvordan håndterer holdet nederlaget, og hvad er planen for at komme tilbage stærkere i den næste kamp? Ja, det er tidligt at snakke om en plan for at komme tilbage, fordi den har vi nogle dage til, men ikke ret mange faktisk. Vi spiller allerede søndag, så den når vi lægge i løbet af de næste par dage. Men spillerne skal jo bare have den store opbakning for mig af, som de kan få. Altså det, sådan er det at spille fodbold og konkurrere. Nogle gange er dine modstandere bedre, det var de i dag. Og det er bare at sige tillykke til OB, og så kom godt igennem de næste dage, hvor vi skal kigge frem mod den næste nedrykker, så det bliver lige så svært som i dag. Og vi skal i hvert fald gøre det bedre, hvis vi skal slå videre på søndag. Tak for det, Michael. Selv tak.